Nu skal vi lige have en kaffe, inden vi sådan rigtig skal i gang. Jeg forestiller mig, vi skal have lavet en til tre bål, så vi rigtig bare står her, bare kører morgenmaden fra en bål, bål to og sådan noget, og nyder fuldstændig. Prøv lige at se, hvor der er, mand. Jørgen, kom her, så rykker vi. Mere skal hakkes. Nej. Skal vi lave en helt simpel morgenmad? Det synes jeg. Et bål. Men et bål. Ja. Godt. Så skal vi have pillet hvidløg og hakket helt fint. Ja. Det kunne du starte med.